bilen, og vi kørte ikke forkert, så det var altid noget. Hvad siger du, Brian? Jeg synes, det gik pisse godt. Nu er vi på vej tilbage til til pitområdet. Vi har 8 km nu her, hvor vi kører på landevejen. Men ellers så gik det rigtig godt. Vi havde ingen fejlkørsler den her gang. Cecilie, hun havde rigtig godt styr på det, og jeg forstod lidt efter den her gang, så vi havde faktisk kun 2 kejler, som vi væltede, og det er det, ellers så har vi kørt rigtig hurtigt. Så første heat, der var det 25 sekunder hurtigere. Ja. Så ja, det er faktisk kørt rigtig hurtigt. Så vi er rigtig spændt på at se, nu her, når vi kommer ind og se, hvordan det ser ud sammenlignet med de andre. Især sammen med den anden mikropop-bil, som jeg også ved har givet rigtig godt gas nu. Så det var mega fedt, og vi hygger